Hej, så er sådan her. Jeg vil gerne lave min første Ask Me It You, så I har stillet nogle spørgsmål, og jeg skal forsøge at svare dem. Så godt det nu kan. Ja, kom. Det første spørgsmål er til piger eller drenge. Jeg er nok til piger, fordi jeg ikke er gay, og det har jeg sagt en million gange. Bare fordi jeg har denne her, og synes han er mega lækker. Betyder det ikke, at jeg er gay? Andet spørgsmål. Hvad for nogle piger kan du godt lide? Jeg kan lide hende og hende. Tredje spørgsmål. Mad eller slik? Jeg tror, jeg vil tage slik. Jo, slik. Eller mad? Nej, slik. Det smager godt. 4 spørgsmål. Medina eller Rasmus? Rasmus selvfølgelig. Medina, hun er æd. 5. spørgsmål. Danmark eller Tyskland? Ingen af delene. Selvfølgelig. State of America. 6. spørgsmål. Hvem kunne du? Jeg har ingen anelse, hvad betydning er, men jeg tror måske det er, hvad for en pige jeg godt kunne lide, dreng. Men jeg er jo ikke til mænd, så det bliver nok... 7. spørgsmål. One Direction eller Justin Bieber? Selvfølgelig Justin Bieber, for One Direction er fucking gay. Og Justin Bieber er ikke gay. Jeg har selvfølgelig ikke noget gay som sådan, men One Direction de viser det i offentligheden, og det synes jeg er lidt mærkeligt. Så Justin Bieber! Baby! 8. spørgsmål. Cola eller Fanta? Intet menneske på planeten kan svare på det. Det er en gåde om Cola eller Fanta. Hvad er bedst? Ingen ved det. Så jeg kan heller ikke svare på det, desværre.